Hej alle sammen. Danish Golf Championship er skudt i gang, og vi står lige nu på Lübker med vores stand. Vi har samlet en masse medudstillere, der er præmier for 100.000 inden for vores stand, og vi har konkurrencer og en masse gode messetilbud til dig på golfrejser. Så kom ud, og så hjælper vi dig med den næste golftur.